Velkommen til det store eksamenskursus i mikroøkonomi til HA Fil. Jeg er rigtig glad for, at du har valgt at tage mit kursus. Nu vil jeg gøre mit til, at du kommer igennem det her svære fag. Der er ingen tvivl om, at der er rigtig mange HA-studerende, og ikke kun HA Fil, som har rigtig svært med mikroøkonomi. Mikroøkonomi kombinerer matematisk forståelse, teoretisk forståelse, grafisk forståelse. Man skal have et højt bundniveau inden for alle tre discipliner, for faktisk at komme igennem den her eksamen. Jeg er glad for, at du har taget mit kursus. Nu vil jeg gøre mit til, at du rent faktisk kommer igennem. Når jeg gennemgår tingene, vil jeg gennemgå dem inden for alle tre dimensioner, således at du får styr på det teoretisk, at du kan tegne alle de relevante tegninger, og du kan lave de relevante beregninger. De emner, vi skal igennem på dit kursus, det må jeg legnet op herover. Så der skulle du meget gerne kunne genkende i din gennemgangsplan de her emner. Og jeg prøver at tage det i nogenlunde samme rækkefølge, som du også har mødt den på CBS. Altså, vi starter ud i udbud og efterspørgsel. Noget af det første, du også stødt bekendtskab med på CBS. Så hvad er det, udbud og efterspørgsel handler om? Det handler selvfølgelig om at finde markedsligevægten. Men det handler også om at regulere markedsligevægten. Hvad sker der, når udbud og efterspørgsel rykker? Hvad sker der, hvis vi sætter en prisgrænse, altså et prisloft eller et prisgulv? Hvad med skatter? Alt det hører til emnet regulering af ligevægten. Så er der selvfølgelig alle elasticiteterne. De kommer også. Asymmetrisk information, det rationelle forbrugsvalg. Det rationelle forbrugsvalg, det er alt det omkring forbrugeren. Kan du huske det? En differenskurve, budgetlinje, MAS, MAT, ICC-kurve. Alle de her ting, de kommer altid. Forbrugsteori har en vigtig plads i mikroøkonomi, derfor går jeg også ekstraordinært grundigt igennem det til det her kursus. Så her, der vil du opleve i hvert fald, at det bliver gået virkelig til vaflerne, og vi kommer godt igennem alle de varianter, der tidligere har været inden for det her område. Omkostninger og produktion, det danner grundpillerne til at kunne forstå noget, vi kan bygge ovenpå. Og det, vi bygger ovenpå, det er det, du kan se her, det er konkurrenceteori. Så hvordan er virksomhedens produktion, og hvad for nogle omkostninger genererer de? Kobler man det sammen med omsætningsteori, som hører til elasticiteter, så kan vi begynde at sige, hvad skal virksomhederne gøre under forskellige markedsformer? Og der har vi jo fuld konkurrence helt ude i det ene spektrum, og monopol over i den anden side. Og så har vi alt ind imellem, altså eksempelvis monopolistisk konkurrence, det er oligopol osv. Så alle de her konkurrenceformer, mange af dem vil komme til din eksamen. Rent historisk set har de i hvert fald været der. Og derfor tager vi dem bare en af gangen. Jeg bygger en opskrift, og så går jeg det igennem. Jeg gør det på samme måde, og på samme, altså opgaven er sat op på samme måde, som du også vil møde dem til eksamen. Det er det, du har købt ind i. Altså et specialiseret kursus, der passer til HA-fi. I forhold til spilteori og eksamiteter, så er det ikke lige så tunge emner, men de kan også komme, derfor er det selvfølgelig også med. Så jeg håber, du kan genkende de fleste af de her emner i forhold til din egen gennemgang på skolen. Alt materiale, det finder du på aspire.dk under kursmateriale, og alle videoerne finder du her på Aspire i Play. Og når vi taler om Aspire i Play, så er det jo ikke første år, vi holder de her online kurser for din årgang. Jeg har spurgt de ældre årgange, og det er ikke kun på HA-fil, på alle mulige HA-linjer, hvordan bruger I Aspire i Play, og har I nogle gode råd, som jeg kan give videre? Og det vil jeg nu gøre. Jeg har lavet en lille kategori, det hedder Aspire i Play. Her vil jeg komme med nogle af de kommentarer omkring, hvad ældre studerende siger, og også nogle praktiske ting. Først og fremmest underviserbesked. Ude i højre side, der er der feltet af underviserbesked. Der vil jeg kommunikere til dig, hvis jeg har nogle ændringer, hvis jeg har nogle forbedringer, eller jeg har nogle ekstra tip, som ikke er med i videoen, men som knytter sig til en video. For eksempel, hvis jeg lige pludselig opdager et eller andet, du skal være særlig opmærksom på, så laver jeg lige en underviserbesked, så kan du se den ude i højre side. Der vil det blive markeret. I forhold til spørgsmål, jamen så er det rigtig vigtigt, at du ved, at det her det er et interaktionskursus. Det er ikke bare, hvor du har nogle videoer, og så er det det. Du kan stille spørgsmål til mig under den fag, der hedder offentlige spørgsmål. Det fungerer på den måde, at jeg får et spørgsmål af dig, du poster det, så får jeg en sms om, at der kommer et spørgsmål. Jeg tjekker, om jeg har fået spørgsmål cirka 2 gange om dagen, det vil sige, oftest vil du få svar samme dag, du stiller det, senest dagen efter. Når jeg får et spørgsmål, så vurderer jeg først og fremmest, om det er et spørgsmål, der er almen relevant for alle på kurset. Det kan jo både være et spørgsmål, der er meget specifikt, det kan måske sågar være uden for pensum. Hvis det er det, så svarer jeg dig, men så offentliggør jeg det ikke. Så er det jo kun for dig. Hvis du til gengæld har stillet et spørgsmål, som jeg tænker, det kunne andre altså også have glæde af at vide det her. Det var et rigtig godt spørgsmål. Jamen så vil jeg svare dig, og så vil jeg offentliggøre det.
Og det gør jeg, fordi jeg gerne vil have, at vi spreder læringen på tværs af kurser, således at du ikke kun får glæde af de spørgsmål, du selv kommer i tanke om, men også det, som dine medstuderende kommer i tanke om. Så det håber jeg, at du vil være med på, altså at skabe sådan noget knowledge sharing her. Derudover har du også mulighed for at skrive nogle private noter ude i siden. Og de noter er det kun dig, der kan se. Husk at gemme dem løbende. Der, hvor jeg anbefaler, at du gør det, det er, når du bruger vores platform, at du så gør det på den måde, at hvis du ikke er et sted, hvor du for eksempel kan have noter liggende foran dig, eller kan have flere skærme, du kan for eksempel være, at du sidder i toget. Så brug den notesfelt, det notesfelt ude i højre side til at skrive dine løbende noter til videoen. Så når du kommer hjem, hvis du vil de noter over i et Word-dokument, så er der en download-knap nederst, den kan du trykke på, så åbnes Word automatisk, så kopieres dine noter ind der, og så kan du kopiere den over i dit andet Word-dokument. Så hvis du sidder derhjemme og har masser af plads, så vil jeg jo anbefale, hvis om muligt, at du har flere skærme. For eksempel, at du ser videoerne i fullscreen på en tv-skærm, eller en laptop, eller en tablet, og så tager noter på en anden laptop, eller din, hvad du ellers normalt tager noter på, eller tager noter i hånden. Altså, så du kører det sådan lidt mere fleksibelt. Men altså, hvis du sidder et sted, hvor det ikke er muligt, så har du altså mulighed for at tage noterne her. Og de forsvinder ikke, så længe du husker at trykke gem. Hastighed 0,75-1,5. Se, det er umuligt at se videoerne i den hastighed, du ønsker. Så den store fordel ved online kurser er ikke kun, at du kan se dem, hvor du vil, hvornår du vil, lige så mange gange du vil, men også i det tempo, du vil. Og der har faktisk været en del ældre studerende, der har sagt til mig, at de har med fordel eksperimenteret i at ændre tempoet. Således at når jeg for eksempel gennemgår noget, der er svært, eller noget med mange udregninger, første gang du ser sådan en video, så prøv at sænke tempoet til 0,75. Så det jeg får at vide, det er, så er det ikke nødvendigt at sætte så meget på pause. Og det kan faktisk være en fordel at se videoen 0,75, hvor man løbende kan følge med og skrive det hele ned, kontra at se det i pace 1, hvor man måske skal sætte mere på pause. Så prøv at finde ud af, hvad der virker bedst for dig der. Så du kan eventuelt sænke tempoet, når det er svært, eller du har brug for at skrive mere ned. Så kan du hæve tempoet til gengæld, hvis det er anden gang, du ser videoen. Det kan jo være, at du har set hele kurset, så tænker, at der var lige 3-4 opgaver, dem havde du sværest ved, dem kunne du godt tænke dig at se igen. Anden gang, du ser noget, der har du skrevet noterne. Og det betyder jo også, at der behøver du ikke at se det i normal pace. Der kan du sagtens se det i 1,25 eller 1,5. Eller måske endnu hurtigere, jeg vil ikke anbefale hurtigere end 1,5. Det er jo 50% hurtigere end real time, ikke? Så ser du det bare der i 1,5, så vil du, min erfaring, stadig kunne følge med, fordi du ikke sidder og skriver noter, du skal bare lytte, og du har hørt det en gang før. En anden måde at høre det igen på, det er ved bare at høre lyden. Der er en knap, der hedder autoplay. Hvis du trykker på den, så vil videoen automatisk fortsætte, og når en video er færdig, så starter den næste automatisk. Og det fungerer også på den måde, at hvis du ser videoen på din telefon, og mens videoen spiller, du slukker den. Hvis lyden så ikke kører, så kan du lige tænde skærmen og trykke på play igen, så uden skærmen decideret tænder, så kører lyden, så kan du lægge telefonen i lommen, og så har du mig i ørerne. Det kan være en fordel, når du er ude at gå, eller du er ude at cykle, hvis du gerne vil have recap af teorien, men du har set videoerne før, så du ikke brug for at se billederne igen. Dem har du ligesom inde i hovedet. Forestil dig udbud og efterspørgsel. Du kan forestille dig det. Du kan bare føre at høre min stemme, fordi nøglen til at huske så meget der, det er også, jo flere gange du hører teorien, jo større sandsynlighed er der for, at du rent faktisk kan huske den. Så nu er der i hvert fald en mulighed for også at bruge videoerne som sådan en slags podcast. Alt det her, det er jo forbedringsforslag, det her, som studerende har skrevet til os, som vi efterfølgende har implementeret. Og derfor vil der også lyde en stor tak til de studerende, der har hjulpet os, men også en stor opfordring til dig om, at hvis du kan komme i tanke om et forbedringsforslag, der vil gøre vores kurser eller Aspiri Play bedre, så er min mail svr@aspiri.dk. Så skriv endelig til os. Jeg vil meget gerne forsøge at få det implementeret, således at næste gang du logger på, eller næste gang du køber et kursus, så kan der rent faktisk være, at vi har taget hensyn til dit forbedringsforslag. Det er i hvert fald en opfordring fra min side. Vær aktiv. Tag noter. Måske giver det sig selv, men det gør det, efter min erfaring, ikke nødvendigvis for alle. De fleste, der kommer til fremmede kurser, tager noter aktivt, mens jeg underviser. Men der er mange, når de ser en video, så tager de ikke på samme måde noter aktivt. Det er altså rigtig vigtigt, at du gør det. Det er rigtig vigtigt, at du er lige så aktiv, som hvis det havde været et fremmede kursus. Fordi når man arbejder med tingene, når man sidder og tegner og skriver og regner, at man rent faktisk finder ud af, at man forstår det. Så selvom, kan man sige, at du kan se videoen masser af gange, så når du ser den, ager som om det var et fremmede kursus, hvor du sidder og tager noter. Så får du altså mere ud af det. Og så er der også et andet lille tip fra en ældre studerende, vi fik. Se sammen med andre. Know thyself, right? Så det handler om, hvad er fordelen ved online?
hvor du vil, hvornår du vil, så mange gange du vil, i hvilket tempo du vil. Men der er også en ulempe, i hvert fald når vi taler om ældre studerende, det er commitment, forstyrrelser. Fordelen ved et fremmøde kursus kan jo være, at hvis man sidder i en weekend i et auditorium, så bliver man ikke forstyrret af alle mulige andre ting. Man får ikke lyst til lige pludselig at støvsuge lejligheden for femte gang, eller se Netflix, eller tage ned og træne igen. Man er der ligesom. Det er en commitment. Hvorimod, hvis man skal se nogle videoer, og man selv fuldstændig styrer showet, så er det måske let at blive lukket til alle mulige ting. Hvis du har det sådan, så har jeg talt med en del ældre studerende, der har sagt til mig, at det virker godt, hvis man laver en aftale med en anden medstuderende. Det er tilladt at se videoerne sammen med andre, så længe dem, du ser dem med, er nogen, der har betalt for kurset. Så længe det er tilfældet, så bryder du ikke loven, og så kan du sagtens se dem sammen med andre. Så forestil dig, at du har en veninde eller en ven, som også har købt kurset, så kan du lave en aftale med, at I mødes hver anden dag, eller en gang om ugen, eller en hel weekend, afhængig af, hvor tæt vi er på eksamen. Og så sidder man og ser videoerne sammen, sidder og skriver noter. Så har du også en at udveksle erfaringer med, og tale om det, der foregår på skærmen. Men det gør typisk, at når man har en aftale med nogen, at så committer man sig, og så laver man ikke alle mulige andre ting. Og ved du, jeg tror, vi alle sammen kender det. Jeg kender det også fra træning, ikke? Så i stedet for, hvis jeg har en aftale om en træningsaftale med en ven, så møder jeg typisk op, ikke? Altså det gør jeg altid. Hvorimod, hvis jeg ikke har en aftale, hvis det bare er med mig selv, ja, så kan det godt være, der ryger en gang imellem. Så det her med at have noget commitment, det kunne være noget, som kunne være et godt råd. Det er i hvert fald noget, ældre studerende har sagt, jeg skulle sige videre, så den er hermed bragt videre. Adgang ind til og med reeksamen. Så du får selvfølgelig ikke brug for reeksamen. Ikke når du har taget det her kursus. Det har i hvert fald ikke været mit formål. Jeg håber, du føler, at det har været en god gennemgang, når du er færdig. Men hvis nu det skulle fejle, hvis nu at du ryger til reeksamen, det kan jo også være, at du bliver syg, ikke? Så skal du vide, at du har adgang til alle videoer, du har adgang til alt kursmateriale til og med reeksamen. Så der kan du slappe helt af på den front, og jeg svarer også på spørgsmål til og med reeksamen. Så nu er vi egentlig klar, nu er du klar til at få en god gennemgang, håber jeg, du vil føle, af hele pensum via eksamenslignende opgaver. Du skal bare trykke play, og så starter mikrofesten på HA-fil. Velkommen til kurset, jeg håber, du får rigtig meget ud af det. Tak fordi du ser med.